Pierre, det er godt nok det værste, jeg nogensinde har set. Ja, det var forfærdeligt. Ej, men helt ærligt, så du alt det blod? Ja, der var godt nok meget af alle de musik også. Ja. Far! Jeg har lige hørt det med Pierre. Han var en af mine nære venner. Det er jeg ked af at høre. Jeg vil meget gerne hjælpe med at finde morder. Vi har ingen spor, så... Jamen altså, Pierre, han var vist lidt vild med Danny. Han lavede vist nok an på ham. Og Daniel, hvem er det? Gangsterbossen. Den tredje, som ikke var der. Jamen, Kolte, ved du mere? Jamen altså, Pierre han lagde an på gangsterbossen Danny. Og så er han flippet helt vild, fordi han ikke er bøsse. Ja. Og hvad skete der så? Og så han sagde den med, at han ville dræbe ham eller sådan noget. Det må vi have undersøgt. Tak for det hjælp, Kolte. Nu har vi en hovedmistænkt, men ingen beviser. Måske er vi heldige. Han løb ud der. Der ligger noget her. En kniv. Vi må ringe til George. Hej så, en George. Det er Barnaby. Så kan godt sende en stor pakke herude, for nu har vi sendt mor. Og hvis vi kan finde nogle fingeraftryk på den, så har vi morderen. Hej. Ja. Ja, det er Barnaby. Og George. Okay. Jamen, det var også det svar, vi ville have. Ja, det er godt dog. Hej. Nå, Dennis Hugo. Hvad har du at sige til dit forsvar? Jeg er kraftedeme ikke bøsse. Pierre var forelsket i dig. Han lagde an på dig. Og det ville du ikke finde dig i. Og du blev så rasende, at du stærkt kom ind i ryggen. Fuck dig, Trine. Prøv at se det her. Det er kommissær Barnaby. Han er meget sød og dejlig. Tak for lort. Ja. Vi er på vej til dig, julemand! Vi er ude! Trine, det er det flot. Vi tager den op igen. Det skal være voldsomt, og det skal være heroppe. Ej, nu er jeg på det røgn på den, jeg tror slet det Ja, det skulle du ikke. Nej, det skulle ikke. Trine, Nej, du står ikke også af det der. Nej. Ikke den større. Den er hele. Mathias! Luk øjnene. Det er sgu en glimmer der i det her. Pis. Det er godt nok. Mathias, jeg kan ikke se noget. Ja, det heller ikke. Ej, det er sgu en glimmer der. Vi bliver nødt til den røde. Nej! Mathias, kom nu. Det var ikke gamle end os. Det er til læber, det der. Det var ikke gamle end os. Så kom det. Okay, det her, det er lige for at filme lampe. Nej. Lampe står herude der. Det er der jo ligesom stikklub. Hvad snakker du om, Rasmus? Nej, hvor siger det? Nej! Du er så virkelig dårlig, Jenny. Jamen, det er jo ikke til min pels. Det er jo ikke lige så tyk som din, Trine. Jamen, så prøv at flytte dig. For du skal jo ikke... Du kører jo. Eller må jeg gøre det? Jeg tror, vi vinder i år. Far! Kjeld, hvad laver du dog her? Jeg hørte det om Pierre. Han var en af mine nære venner. Jeg kan ikke huske det. Hvor er du grim. Mathias, du skal lyde ulykkelig. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige.
Far, jeg har lige hørt det med Pierre. Han var en af mine nære venner. Jamen, koldt dog, det var færdigt. Jeg vil godt hjælpe med at finde en afdød, eller morder. Mathias, jeg Ved du hvad, vi har lige fået at vide, at den virker. Der var en dame, der kom ind og sagde, at hun troede faktisk, det var en fyr, jeg stod med. Det der. Jeg har lyder en ringtur. Jo, så tager vi den bare derfra. Det der, det.